lidt farve. Det er bare sådan en farve bliver. Så kan I se, hvordan effekten bliver. Så hopper vi over til et sindssygt godt batteri. Og helt præcis, hvordan det udtales, det ved jeg ikke helt, om det er Reikio, jeg skal det, men Kaos, det er noget af deres topklasse batterier, som vi har størstedelen af mangel på, da vi har fået A-bak ind og bagdøren kun lige sidste øjeblik. Sådan et batteri, det koster 100 watt.